Oh, fjendtlig helikopter. Vest. Sandholm, vest. Fjendtlig helikopter op i luften. Skud. Nu, Sandholm. Meldinger. Jeg skal genlade. Fjendtlig helikopter vest. Nej, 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 nej. Skud, skud, skud. Nej, nej. Nej, jeg røg ud. Glem det. Kimse. Åh, den landede lige ved siden af lige på Hanja. Det var fandme, det var ikke mere 2 meter fra. Den skød lige et skud og tog en god gut. Og den også noget. Åh, nu bliver de bumpet også samme tid. Lars, jeg forestiller bare, at vi trækker ud af området. Vi flytter de to missilerne. Vi skal væk med de missiler her i hvert fald. Min vaskel har mistet sin hjul.